Er en chia gul? Sig. Kan du navnet på vores skole? Det kan du godt. Findes der 10 mennesker i verden? Er der 28 bogstaver i alfabetet? Nej. Er Roblox det mest kendte spil i verden? Kan du lide Fortnite eller ej? Jeg kan ikke lide Fortnite. Kan du lide is? Nej, kan du ikke lide is? Går du med øreringen? Nej. Har du øreringen i? Nej, men jeg har det. Har du 2 mødre? Har du det? Har du blå øjne? Kan du række tungen? Jeg kan gerne slikke den. Har du 100 venner? Kan du lide sodavand? Er du bange for højder? Er du bange for højder? Det er lidt. Elsker du mørke? Selv derhjemme alene. Har du en familie på 10? Okay. Jo, jeg bliver snart 10. Hvad har det med din familie at gøre? Du ved ikke. Er jeg pæn med blåt hår? Det er godt. Hader du din familie? Hvad er det? Hader du dine venner? Vil du overhovedet have en legeaftale med mig? Hej hej.